Hej folkens. Vi spiller lidt videre på Minecraft. Ja. Og ja, vi bliver i gang med at hakke noget jern. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er også langt, jeg synes, jeg spillede. Ui. Ui. Jeg glæder mig til at få lidt mere jern. Svampe. Nice. Fakkel. Vi skal fakkel. Jeg kan ikke finde den der. Ui, bag mig. Der skal være fakkel. Der. Sådan. Gulv. Det er godt. Ja, tag det. Ups, hvad laver jeg? Der er en grotte. Ny grotte. Ja. Ny grotte. Hey, der er noget i den her grotte, vi kan udforske. Nej. Jo. Men det er bedre udforske og nye. Jeg hader hakting. Jeg gør det så med en anden, men jeg gider ikke det sidste kul. Det er jo, det kan jeg godt forstå. Sådan der. Der er en ny blok. Jeg kan ikke se noget. Se den fakkel. Jeg tror da heller ikke de andre. Jeg tror da heller ikke folk. Jeg tror da heller ikke de andre kan se. Hvor er den? Der er to. Skal jeg fakkel? Lige derude. Det var et mærkeligt sted. Ups. Jeg er måske lidt ræd. God. Jeg skal lige derop. Hvordan gør det? Smad den her blok. 4. Ups. Hvad sker der? Det var du. Jeg kommer til at gå tilbage. Det var det, der skete. Ui. Ups. Nej, så meget. Fakkel. Nu kæft kører. Jeg hader kører. Er der ikke mere? Det var virkelig godt, den her grotte var. Ups. Undskyld, at vi bandede det. Det gjorde det ikke. Jo. Hvad sagde jeg? Nå. Jeg synes ikke, jeg sagde noget, men altså. Men den siger, så gør jeg nok. Men det må jeg undskylde. Ja, jeg gjorde det. Se der. Der er kul. Eller jern. Ui. Hvor er der jern? Skal vi have 2 jern med, så er jeg nok til fuld armor. Er der jern? Nej. Men der var et eller andet. Det er det jo. Jeg ser jo, jeg kunne se noget. Fuck it. Jeg hader mig. Det er kedeligt. Ja, vi skal jo snart bygge. Du skal ikke sætte 2 fakler. Det gør jeg. Hvad skal jeg der? Sæt stikket i, eller finder en anden stikkontakt. Skal der, Frederik? Det er tændt. Har vi ikke? Nej. Ej, det er typisk dig, Undskyld. Vi har lige glemt at Det er typisk ham, så bare roligt. Ja. Det er bare ham, der er lidt klodset i dag. Ja. Så Det er altså også lidt. Vi er nok til armor, Frederik, og vi er nok til en pickaxe snart. 24, 26, vi skal bare ind, og så er nok til en pickaxe. Ja. Af jern. Og så går vi op. 2. Tror vi. Måske gør vi. Men når vi finder diamond, Ja, så går vi ikke op. så bliver vi her. Så vi bor. Vi kan lave en svampestuvning. Ja, det kan vi. Vi kan lave en svampestuvning. Hvad er det? Det er svampe. Nå. I en stuvning, i en bowl, eller hvad den hedder. Der er ikke mere. Du går op, det gider jeg ikke. Okay. Marius, han gider ikke lige gå op, så Frederik kan tage det. Jeg gider ikke. Det er kedeligt. I må også skrive, hvis I er enige med mig i det. Jamen, vi begynder også at bygge nu. Ja, det skal du gøre. Ja. Der kommer hele tiden til at smadre, når jeg skal sætte. Og hele tiden til at sætte, når jeg skal smadre. Og det er jeg ikke så god til. Voldsomt god til i hvert fald. Ui, lightning! Jern! Hvor er vi dumme, Frederik. Ja. Nu er nok til en pickaxe og en jern
rustning, og en jernarmor, og en alting. Vi er nok til 2 jernpickaxes, vi er nok til 3. Vi er nok til 3 jernpickaxes. Men vi er ikke nok 3 til et hus, Frederik. Nej. Heller ikke nok vi ud af. cobblestone. Vi har heller ikke nok kobber. Det finder vi ud af. Vi laver et Finder ud af, hvordan cobblestone. vi laver et hus. Cobblestone. Måske. Cobblestone. Se, der er noget, vi kan udforske. Det havde jeg ikke set. Okay, vi går lige ned og udforsker det her. Ja, så går vi op. Ja, så går vi op og laver et hus. For den er så meget indbydende ud til Diamond, synes jeg. I hvert fald. Lige mig, der er finder-ekspert til at finde ting. Ja. Den her episode er godt nok god. Ja. Meget jern har jeg allerede fundet. 34 find. Oj. Og lige under der. Ikke lige under der. What? Det kunne være, der er diamonds. Nej, der er lave. Okay, nu må du godt gå lige under der. Nej, det behøver vi ikke. Nå. Det er lige meget. Wow. Læg. Hvorfor lægger den så meget? Den er ikke. Den er sådan. Dammit. Det må jeg undskylde. Den er meget lækkende. Men til gengæld har vi rimelig meget iron. Næsten en hel stik, faktisk. Ja. Næsten lige så meget som et gem på iPad. Det spiller vel også, men altså der kan man ikke sådan få til at optage lidt nederen. Ja. Hvor på det hedder jernmælden, som jeg har ret i. Ja. Hvor skal jeg kigge? Og der er taget det der. Prøv at kigge, det hedder jernmælden. Ja. Jeg er for god. Alt det der engelsk pis. Hus? Hvad er det? Aner jeg ikke. Det er bare dig, der er lidt fjollet. Okay. Der er et hul. Oh my god, der kunne være diamond dernede. Det kan det faktisk godt. Det er da meget stort chance for. Så er det en faktisk sådan, vi får os jern. Så tænkte vi jo lige godt til kreativ. Nej, ikke til kreativ, for at være dum. Jeg mener, ved du nu? Nu skal du passe på, nu må du grave noget der. Det var heldigt. Jeg vil gerne derned. Ja, vi skal bare have en spand og noget vand. Ja. Jeg vil så gerne derned. Ja, det har du lige sagt. Du skal ikke hoppe derned. Hvis du gør det, så dør du. Vi kan hoppe derover. Du skal ikke prøve. Okay, nej, det tør jeg ikke. Hvis du helst skal dø igen. Nej. Lad være med at snakke om sådan noget. Og det er stadig Frederik, der spiller, fordi at, vi har ikke lige fundet op endnu. Nej, og jeg gider ikke. For det er kedeligt. Ja. Okay, jeg er mega snart en stik. Ja. Yeah. $51, mangler jo kun 12, nej 13. Og så er der ikke mere. Så bisk. 20. Der er ikke noget. Vi kan snart bruge noget overskud lidt fakler. Men var det ikke det? Jo, det tror jeg det var. Hvor skal vi finde op? Det er den her vej, tror jeg. Jeg tror, det er klart. Den går opad. Op. Nå ja. Der var lige lidt klodset i det. Jeg havde dødt. Dødt er dumt. Dumt. Skal vi ikke den her vej? Jo, det. Det er den forkerte vej. Nej. Nej. Jo, det er det. Det er den her vej. En klodspind. Ja, prøv at se. Vi skal den her vej. Nej. Vi er gået en hel runde. Er vi? Ja, bare. Tror jeg. Jeg ved ikke. Det tror jeg ikke. Nej, du er god. Okay, vi graver bare en sti op. Det er hurtigere. Nej, Frederik, jeg kan godt bare. Nå. Det er meget hurtigere. Det er det ikke. Du kan ikke engang komme op. Det var også meget med. Det lyder som sand. Hvad? Det lyder som sand, når du smadrer det.
Jamen godt. Okay, du var lige derovre. Men altså, Hvad skal du? nu ved jeg ikke finde et sted. Det er jo derovre. Nu tager mig altså over. Igen. Ja. Fordi det er jo ikke min tur. Vi har heller ikke sagt, at vi skiftes hver gang. Nej. der. Mig og Frederik... Mig, Frederik og mig og min bedste ven Marius, vi skiftes til at lave episoder. Sådan er det. Først så er det mig, og så er det Marius. Okay, så jeg kender ikke det her sted, Frederik. Det gør jeg heller ikke, men altså... Jo. Nej. Det er et sejt sted at bo, hvis man finder et rigtig godt sted. Hvor kan vi finde pumpkins? Det kan godt være. Jeg var hernede. Vi kan komme op. Okay. Jeg kan så ikke huske vejen. Det her, det er de der træer. Æg. Tænk, hvis man kunne lave jernbrød. Nu gider jeg ikke mere. Jo. Nej, for jeg kan ikke finde vej. Det er fint, så finder jeg et sted at bo. Vi skal finde vores crafting table. Det er lige meget. Nå, jeg har kun 11 træ. Jeg kan bare... Så gør det. Jeg gider ikke helt det. Hey, hvem er her? Lave. Nej, det gider vi ikke. Vi skal have et ordentligt hus. Vi skal have et ordentligt sejt hus. Det er kedeligt. Og bare gå. Vi finder et hus i går. Man kan bare ikke finde sådan et hus, hvis du finder landsby. Nej, jeg vil bare finde et sted, vi kan bo. Hvorfor den der? Prøv at smadre en blok, det er sjovt. Smadre blokken mellem jern. Nej, ikke for at gå i dum. Jamen, mellem. Undskyld, han lige bandt igen. Jeg er vant til det. Men vi har ikke nogen jernpickaxe, Frederik. Vi har ikke nogen ovn. Nej, vi skal ikke noget. Jo! Du siger, jeg ikke skal sætte dobbeltfejl. Men det var også en fejl, ikke? Okay. Ja, masser af jern. Det er en jern. Så godt. Hør til. Musik. Kom nu. Kan jeg ikke komme op? Okay, kan jeg. Ups. Frederik, du smadrer stone pickaxe. Sådan. Kom nu. Bare dæk det til. Dæk vandet til, som vi kommer op. Prøv så, Frederik. Så dødt på det, så dæk det. Det var da et dumt sted. Ups. Seriøst. Hey. Ups. Du Frederik, skal jeg gøre det? Du gider jo ikke spille. Det er ikke der, du skal sætte jord. Men jeg skulle lige have det stoppet. Er det ikke som om, du stopper det deroppe? Jeg skulle simpelthen også stå. Okay. Du har stikket det til der. En blok der. Så er ikke mere. Nej. Ups. Der. Sådan. Nej. Mangler den en blok. Der. Han er det tog godt nok sin tid. Ja, det gjorde du.